Hej løve! Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til løve, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn også, for nogle måneder vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, for det bliver en rigtig spændende måned. Jeg har trukket øh, 3x3 kort til dig, og, øh, og i centrum af dit, øh, dit oplæg her, der har du verdenskortet verdenskortet. Og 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 verdenskortet, det er det, det, det kort jeg kalder feriekortet, det det handler om det handler om at at tage på en en rejse, og det behøver ikke at være en fysisk rejse. Det vil det være for nogen, men men ofte den her Øh, indre rejse og, øh, og når vi taler om verdenskortet så taler vi altså en afslutning af cykluser at, øh, at endelig er der noget der går op i en højere enhed det bliver en enorm smuk måned for dig, og det siger jeg fordi der er virkelig altså, <coughs> det, bliver en, det bliver en måned fyldt med følelser øh, både i den ene og den anden øh, afskikkelse fordi du får Bærernes S. S, som er fyldt med kærlighed, glæde, positivitet, overflod. Og der er altså en ny begyndelse for dig rent kærlighedsmæssigt. Er du allerede fastsat i et, et forhold, så kan det her være tale om en, en ny. En ny en ny veninde, en ny kammerat, en, en ny relation der kommer ind i dit, i dit liv med noget, med noget positivt og og noget, og noget godt. du får også du får også de seks bærer. når vi taler om seks bære, så taler vi apropos om det her med med partnerskab, der vi taler om ligevægt og kommunikation på et følelsesmæssigt plan, så det er altså det er altså en person, som er det samme sted rent følelsesmæssigt, som, uh, som du er. Og I forstår altså bare hinanden. Uh, og det flyder uh, let. Du kan næsten se, hvordan hun, hun uh, svinger på hendes uh, gynge. Så det, det, uh, det går altså, altså strygende for dig. Men du har også brug for en ven. Og du har brug for en ven, fordi du er altså såret. Uh, når vi taler om de tre svære, så taler vi altså om noget, der der har gjort ondt herinde. Det kan være et, det kan være et brud, det kan være et, et menneske der har trådt dig over tæren, Men det korte er det lange det er i hvert fald at der er en soveproces, som som altså også kører i baggrunden i februar måned. Så du har altså, du har altså brug for særligt omsorg og, øh, og kærlighed øh, udefra. fra øh, og, og når jeg nu nævner øh, verdenskortet så er det lige præcis det der er, der er i fokus for når vi taler om om verdenskortet så taler vi altså også om at få sat enderne sammen at så der er ligesom nogle ting der løser sig øh, så det bliver nemmere for dig det, der er utrolig vigtigt, det er, at du husker at få din hvile, og du husker at få taget dine pauser. Når vi taler om de fire svære, så taler vi altså om, at det er vigtigt at fylde dit eget lager først eller fylde din eget bære først. Og den måde du gør det på, det er altså ved at hvis du kommer hjem fra arbejde og du kan mærke, at du er træt, ved at tage en empower nap. Det kan være at sætte dig ned og, og gøre din, lave din meditation, så du kan, kan hvad, hvad kalder man det, genfinde dine energier der. Men det korte af det lange, så taler de fire sværelser altså om det er rigtig vigtigt at du husker. Og, øh, øh, og få noget tid for dig, for dig selv så du ligesom kan, kan lade din øh, din øh, energiniveau igen eller lade op øhm, du er altså lidt lidt sårbar, og øh, og du øh, øh, og du rækker altså lidt hånden ud for at, at få den her øh, den her omsorg men indeni der der ser jeg altså du du er lidt øh, i den her Ensomhedsfølelse til trods for, at der egentlig er mennesker omkring dig, fordi du, du, kæmper, du kæmper med den her øh, smerte ind, indeni. i. Øh, men, men jeg ser, at altså, du, du arbejder aktivt på den. Du får altså også stavende strømninger. Når vi taler om stavne strøming, så taler vi altså om at være målrettet, og, og, og du er, øh, er ved at og, og styrke dig selv igen, og ved at finde din egen styrke. Fordi overordnet kan man jo sige, at øh, hvis nu rent visuelt, at vi, vi mennesker øh, er, er træer, øh, så, så symboliserer stavene, øh, øh, vores, øh, vores rødder, eller rødderne på træet. Øh, det er ligesom med til at symbolisere, hvor stærke vi mennesker vi er. Og, øh, og hun, er altså, hun er altså ved at samle, samle sine øh, sin kræfter og sine energier igen. Øh, når det så er sagt, så ser jeg altså, at der virkelig er, er fokus på det, på det kærlighedsmæssige. For du får altså også de otte stave øh, der bliver det bliver kaldt for for øh, men øh, men uanset om der er tale om decideret forelskelse eller om det er et projekt du kaster din kærlighed på som virkelig kommer til at vokse her i februar måned så øh, så er der altså så er der altså tale om om vækst i, øh, i dit liv øh, og du går fra de her øh, hvad hedder det lidt tungere energier til i den grad og øh, blomstre blomster ren Menneskeligt. Øh, der, er, øh, der er altså en hel del, der gerne vil have fat i dig derude, og det siger jeg også, fordi du får bærendes øh, knægt eller bærendes øh, page her. Som, som kommer og tilbyder sit, uh, sit bære. Så der, du er altså et, uh, et menneske, som, uh, som der, der er mange, der gerne vil have, have fingre i. Uh, der er rigtig mange, der gerne vil, uh, vil, vil komme og være der for dig og støtte, hjælpe og guide dig her i februar måned. Og til trods for det, så ser jeg altså en, en stigende ensomhed inde i dig, at, at, uh, at, du, at du kæmper for at få fyldt det her bære, men, men at, at det, har du altså, det har du altså lidt svært ved i øh, februar måned, til trods for, at jeg ser, at der er mange mennesker omkring dig. Øh, når, øh, når det så er så, sagt, altså, så får du altså sværende ridder, Og sværende skrider for mig symboliserer det her med og være, være målsat. Det er altså en måned, der kommer til at gå relativt hurtigt for dig, øh, og det er en, en måned, hvor, hvor der bliver rigtig meget snak. Der bliver rigtig meget øh, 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 snak om, øh, om stort og, og småt, skulle jeg til at sige. Øh, og det er altså primært øh, det her, der gør ondt, som du har brug for at, øh, at tale om. Men det gør heller ikke noget, fordi... Øh, øh, de mennesker, som du får talt med, ser jeg i den grad, at du kan, at du kan regne med. Men, men der er altså nogle, nogle frigivelse af nogle lidt tungere energier her i februar måned. Det gode råd fra universet, det er påfuglen, hæv dine standarder. Så øh, hæv dine standarder. Der handler altså om øh, øh, i stedet for at rent energimæssigt at være hernede, så skal du simpelthen op og fe, finde øh, øh, find ledtråden eller guldtråden eller den eller den røde tråd i dit liv, så du ligesom øh, hvad hedder det kan komme ovenpå igen. Øh, det er god råd fra øh, feerne. Fra der har du fået kortet inspiration. Uh, be prepared, as you soon will receive a visit from the fairy of inspiration. Come dusk or dawn, she, uh, she can call at any time. So, so Så altså, der er altså inspiration på vej her i februar måned, og det bliver altså måneden, hvor du går fra at være lidt i den lave ende, ren energimæssigt til den grad og, øh, og blomstre. Du får også kortet friendship, og som jeg også sagde til dig, jeg ser i den grad, at du gør brug af, din, af dine venskaber. Og til trods for, at jeg ser, at du har mange mennesker omkring dig, så ser jeg altså stadigvæk lidt den her ensomhedsfølelse. Men det ser jeg altså i slutningen af måneden, at du bevæger dig væk fra. Uh, friendship. Fairies and humans are like need friends. Now it's time to seek out those who will support and encourage you on your journey to fulfill your dreams. Meget smukt. Så dine venner er altså med til at, at løfte dig op over, over trængslerne her i februar måned. Det var hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder alverden for, for mig. Jeg håber, vi ses til Kropsind og Åndmessen her i, i februar måned. hvad hedder det, i, i Brøndby, det er den 31. januar og til og med den 2. februar. Og ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det dejligt? Ha' det godt. Hej hej!